Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en vagtansøgning til vores server. Godt, nu kan du se ind på vores hjemmeside, vi skal godt. Det vil du gøre, du går ind på gmail.com, og så sætter du en ansøgning til den e-mail, der står lige der. Og så kan du så se her, hvor det var. Godt, så det du gør, det trykker skriv heroppe i den røde boks deroppe. Bare luk den der, nu skal jeg lige finde ud af, om man kan lukke den. Og fuck, kan man ikke lukke den? Okay, jeg har forstået det, trykker bare. Til havgård2205@gmail.com. Okay. havgård2205@gmail.com. Godt. Emne. Det skal være vagtansøgning. Nedenunder. Det du skal skrive, det er navn, eller Minecraft navn. Godt, og så skriver du dit Minecraft navn. Nu hedder jeg Speedy 42. Og nedenunder, der laver du mellemrum mere. Så skriver du eller. Så skriver du din alder, jeg er 15. Og nedenunder, der skriver du, eller så står hvilken blok. Så skriver du, og du skal højst være B, eller før kan du ikke ansøge. Nedenunder skriver du, eller bed dig selv. Og så står der, beskriv dig selv, så skriver du, jeg er sej, for eksempel. Du skal skrive her, beskriv dig selv, nu skriver jeg bare, jeg er sej, okay? Godt, det skal jeg ikke skrive, fordi det er, ja, du ved. Godt, så står det her, hvorfor fortjener jeg vagt? Og så skriver der, jeg er god til at holde styr på tingene, for eksempel. Og du skal skrive mere, du skal skrive mindst i de her steder her, beskriv dig selv, og hvordan, eller hvorfor fortjener jeg vagt. Der skal du mindst skrive 20 ord. Og det skal du også heroppe. Det er lige meget godt. Og så hernede, der står du, kan du, eller har du læst reglerne, og kan du respektere dem. Og så skriv, ja, for eksempel, hvis du kan det. Eller skriver du flaggen igen. Nej, den har vi godt. Ja, så vist ikke. Jo, så er det vist ikke mere. Jo, der er en mere. Jeg kan fandme ikke huske, hvad der er mere. Jeg kommer til at kopiere det her, så altså ikke alt det der hej med der jeg sejrer og alt det der. Der var der så Minecraft navn, så skriver jeg det der. Godt. Kan du respektere det? Ja, det kan jeg godt. Ja, godt. Det er det her, I skal skrive, og så trykker jeg bare send, og det var det, det var sådan i ansigtet, og så kommer der en besked bagefter, at for eksempel, tak for dit ansøgning, vi sætter dine ting til side, så står der en masse ting, det er ikke mig, der skriver selvfølgelig, det er noget, den gør automatisk. Men ja, tak for at I så med, og alt det information her kommer til at være i description, så I kan bare kopiere og paste, og så, ja. Så vi ses YouTube, hej hej.